Yes, så kører vi her. Vi skal lige have sat noget kernen på. Og så går vi ind her. Og vi joiner en league, og vi skal spille goblins. Jeg har lavet lidt ændringer til mit goblin deck. Det kommer til at se sådan ud. Into land, goblin grades, legionaries, tougher, fordi de er fede med board. Goblin rebel master. Og så er det den her. Det er bare fede. Hvis du ved, hvad der er, du spiller med. Nå, men goblin. Nej, den har jeg fået f.eks. kosten 2. Den 3 for 2 mander. Kan være okay. Vi finder ud af det. Så vi prøver at spille Play League. Find noget på min. Alle fem i dag, så jeg bare kan få et enkelt win. Covenant. De er begyndt at spille noget godt. Det har de gjort i mange år nu, men der spiller de ren black. Der er der ikke særlig mange i den her team, der kan spille white. Det går bedre end da jeg spillede Slivers. Der er jeg også bare nogle dumme spilfejl. Jeg slipper det ikke helt. Så lige en gang. Joy match. Vi skal spille mod Wayne 649. Version of Trump, yeah. Som de har den her. Så det bliver Word Instigator. Det er lige bare et. Den her info for noget skade til dem. En pyroklasse, som kommer til at gøre ondt. Men kan vi starte den beats?
Klassen, så har vi godt. Så hvis han går powerplay og bostone, så er vi lidt på det. Det ser ikke sådan ud. Det er altså noget. Læg den på rød. Der er klassen. Cool. Okay. Lad os lige tælle op. Hvad skade kan vi lave? 1, 2. Han er for at forføre anden godt lige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, sådan faktisk 2. Så vi har faktisk et 6 i is. Hvis jeg ikke har talt fuldstændig forkert. Ja, tykkers. Tron. For Tron, der kan jeg godt lide dem her. Extra Lord mod Pyroflassen. Tarfire. Goblin Grade. Nu skrænker. Og så kører det sådan her. Dem her vil jeg gerne beholde i, fordi hvis de nu har lavet sådan en ugen. Vi kan fjerne ugens, vi kan fjerne, hvad de hedder, Ulamot. Ja, bag. Det kan jeg That's good. Yep. Holy shit. Oh. Yes. There's so many lands here. Perfect run in den der, hvad har vi?
Brawl Hall 0. Grind. War also nach schnell gegen Gary. Gary King. Du trägst schon ohne gar nichts mehr. In die Wimperländchen. Ja. Der wirkt jetzt so ein Lost Course. Ay, fuck! Taber den her, så er det sgu min skyld. Vi skulle have haft en puncher med på lige nu. Angreb. Jeg har sat mig selv en tur bagved et kort ned, mangler et eller andet. This game. Power plan. Fit. Stjerne. Ja. Jeg har 2-3 Tron. Her. Skulle vi så spille den. Ja. Goblin Chief. Vil spille. Rød, rød, rød. Chief Titan. Trumps med Gams. Tax. Beats. Trigger, trigger. That's me. You got it. Got an Ugin. Coldstone. Fælder her, slut på 2. Jeg støtter ikke i vand. 2, 3, 4, 6, 4. Do the shaker. Further up just now. Yep. Sun got it. Wow.
bare vende hele tiden, så der er slet ikke gået. En af dem er sikkert en karl. Vi må vi vende med en tid, giver det. Det er jo egentlig bare, at jeg må udklø. Vi skal fandme trække godt. Jeg har det, Karen. Ja, du har det, Karen. Det er lidt ned ad bakke, det her. Og snart så bliver jeg ikke fornærmet, så tager han de to. Skal jeg være til Kasper, og jeg kunne give mig selv. Du er. Det bliver bare til at sætte slemmet. Vi har et out, hvis vi topdækker Goblin Grenade. Goblin Grenade. Får vi Goblin Grenade, så har vi det. Der er kun to i dækken.
Jamen, shit, så er det damage, så er vi færdige. Lidt. Vi havde ham død, hvis det var, jeg havde spillet det ordentligt. Nå, vi tager en mere. Ja, det er selvfølgelig noget, der ikke vil ske, hvis det var, at det havde været real life magic. Jace, og vi får lov til at starte. Yay. Den her hånd, den er for svag. Den her hånd kan vi godt leve med. Fordi vi har en ødevejle. Dyr. Skruedyr. Blood crypt. Godt så. Nej, pas du. Så er vi i business. Okay, så vi har noget kontrol der kan. Okay. Holy shit.
destroy that thing. Oh, yeah, just got caught. Bit. I think the other spot's moving on. It's getting better. I hate this little tappy. Missions. This one. Behind us, man. So, you got it. Nope. Six. Go to come on. Be good to spin it in. Yep. Yeah, Jason. Jeg vil sige, tre dyr. Kan den her lov til at solve? Kan det spille? Fight. Kørte vi her for at få ham til at bruge tid på klokken. Six.
gør. Kom nu. Snap, Kasper. Holy crap. Simpelthen fra tur 1 af gjort alt, han kan for tur 2, det er det så, hvor vi ikke kan spille spillet. Hvad er det? 6. Tredje kuglegræns. Og bare en tør med et. Super. Det her kan faktisk købe os en tur mere. F6. Sideboard mod det her dæk. Jeg kan ikke lide dem her. Det er grindfest, vi skal bruge dem. Spiller Ravens. Fjerne Ravn.
de her til at gøre dem. Mine 4 vibes. Super. Så er det sådan, at vi gør det. Og så skal vi ikke holde igen. Yes. Nu har vi. Så er det første gang, vi slår på ham. Der skal jeg turde to tassigur. Fetch. Test the gas. Get the fuck up. Scout card, two scouts then. Sure. Scout card.
bold i hånden. For fuck's sake. Nu kæft. This guy. Fuck. Bolts terminate, bolts terminate. Cool again to commence. Blah blah blah. Terminator hunter, tror jeg. Juice. Jump. Two. Hit. Det vi gør nu, det er, at vi prøver på at gå rigtig bredt. Der skal ikke se sådan. Næste tur bliver handlet. Og bare angribe, og så se hvad der sker. Det vi er nødt til, det er, at vi er gået bredt, tror jeg. Der er to skade til dyr.
8 minutter for 8. Musikkort. Yep. Og en grim. Yep. Den gibt's auch gar nicht. Ja, aber jetzt kommen. Okay. Sapphire. But mess it up. Thank you.
prøvede vi at angribe de der to. Ja, han var altid med James. Flip James. Cool. Fuck. Mister, hvorfor var I tid? Færdig nu. Da-da-da-da-da. To tapfire, to goblin grenades of E. Rectus charm. Revelrino. Hvorfor kan jeg ikke trække en af mine effekter, der gør det? Skal jeg lige slås på 5?
Okay. Let's see. Se, han er nede på 2,5 minutter, nu han skal vinde på midtkontroldæk, så han skal spille ret hurtigt. Så det gælder for ham om at være rigtig aggressiv. Vi har tiden til at kunne løbe fra. Så vi keeper den her. Og den her gang, det skal vi ikke fuck op. Det skal vi gøre med ham, tror jeg, han spiller. Yep. Godt. Yep. Hold shield. Jeg får faktisk lov til at gå bredt. Mm-hmm.
Yes. Der har vi et win. Godt. Jeg pauser lige nu. Så ses vi på den anden side.